Jeg hedder Julie Bro. Jeg er forhenværende ejerleder af CP og NextGen. Det bedste ved at være ejerleder er svært at sætte på en sætning, fordi det er en følelse, det er et engagement, det er et liv, det er en indstilling, og det er en livsstil. Men det er både friheden og forpligtelserne, men også det med at skabe noget og få det til at vokse og drive noget. Det er stort. Det sværeste ved at sælge CP var, den er lidt todelt vil jeg sige, men det ene var over for medarbejderne at tage den beslutning på vegne af dem, hvis man kan sige det sådan. Og det andet er at sætte et punktum i den livshistorie, som har præget hele ens liv. Jeg tror på, at man bliver en autentisk ejerleder ved at stå ved sig selv og være sig selv. Kunne stå op og se sig selv i spejlet. Og tro på din intuition, tro på det, du selv kan mærke og synes er rigtigt. Og så være så ærlig som muligt. Med ærlighed kommer man længst. Det er ikke forgæves, det ordsprog findes. Ja, jeg kunne godt forestille mig at blive ejerleder igen. Jeg har godt nok prøvet at stå øverst og forrest, så det er ikke et behov, jeg har. Men det kunne være sjovt at prøve at starte noget op fra bunden og få det til at se, om man kunne få det til at vækste på den måde, jeg har gjort det engang, men om man kunne gøre det igen. Så ja, jeg vil ikke være afvisende for at blive ejerleder igen.